I den her video, der vil jeg vise metoden tag første maske vrangløst af med garnet foran arbejdet. Og det er en metode til at få sådan en flot kant her, som jeg har her på mit arbejde, som jeg også skal lave her. Og det jeg gør, det er, at jeg tager min højre pind ind bag garnet, sådan så garnet ligger foran mit arbejde. Og så tager jeg den her maske, den første, og går ind i, som om det er en vrang, altså herfra. Flytter den over. Og svipper garnet tilbage igen. Og så strikker jeg bare videre. Og vi kan lige gøre det en gang til. Garnet foran. Jeg smider det bare foran min højre pind her. Flytter masken over. Og tilbage med garnet.